Der er mange måder at få vasket sin bil på, og det kan da godt være et svært valg, om man skal vaske bilen manuelt eller lynhurtigt i en bilvask. Nu er det valg blevet lidt sværere, for her i Ishøj skal man nu også tage stilling til, om det skal være den normale bilvask på en tankstation eller en American Car Wash. Se bare her. Bilvask er for nogen en ting, der bare skal overstås. For andre er det en rituel søndagsbeskæftigelse med slange, spand og ikke mindst den helt rigtige poleringsmetode. Men nu er der kommet et helt nyt tilbud til pleje vores mest elskede statussymbol. Som så meget andet kommer det selvfølgelig fra USA, og mange kender fænomenet helt tilbage fra 70'er-kultfilmen Car Wash. Vi er taget ned i industrikvarteret i Ishøj, og her finder vi faktisk en af Danmarks allerførste Car Wash forretninger. Og vi har fået lov til at prøvekøre den her vaskemaskine sammen med de to indehavere, som jeg har fået med her på bagsædet. Og allerførst, hvad er det, der er specielt ved den her Car Wash forretning, som I har her? Jamen, den yder jo al den service, som jeg tror, samtlige danske vaskekunder, de har savnet i al den tid, den absolut ikke har været her. Og det har vi jo så taget fat i, og vi startede det her projekt for 2 år siden, og har så endt i dag med at åbne her for 3 uger siden. Ja. Og vi havde på vores første weekend her 300 biler, som vi vaskede, og det var over al forventning. Ja. Og nu kan jeg i hvert fald se en af de ting, som jo er specielt, det er, at jeg behøver ikke at stå ud af bilen. Nej, det er jo lige præcis det, vi mener, at folk savner ikke at skulle gøre noget, som man traditionelt er vant til at se. Folk, de skal selv ud og pusse på deres fælge og fjerne fluer og i det hele taget deltage med at få den her bil ren, når de så først er færdige med at have vasket i en almindelig, almindelig vaskemaskine. Ja. Hvad har fået jer til at investere i sådan en maskine her, fordi det må være ret dyrt at etablere sådan et anlæg? Jamen altså, vi så jo ideen, da vi var i Holland, og der så vi jo faktisk, at der vasker man jo biler på den her måde. Og så begyndte vi jo at undersøge markedet i hele Europa, og så viser det sig faktisk, at når vi kommer til den danske grænse, så ophører al service faktisk. Der skal vi lige have lukket vinduet her, fordi vi får lige lidt vand ind. Det skal man så lige huske i hvert fald. Nej, det var det. Altså, når vi kommer til den danske grænse sydfra, der, så ophører alt det her, sådan, som vi nu oplever herindefra. Ja. At folk de farer jo faktisk rundt og gør alle de ting, som man faktisk synes er smadret irriterende. Men kunne I ligesom undersøge på forhånd, om hvordan det var i Danmark, om der var det her behov i Danmark? Vi mente ikke, at der var så store forskelle på en tysker og en dansker, eller en hollænder og en dansker. Nej. Så det satte vi jo på, at danskerne vil tage imod på samme måde, som de har gjort. Ja. Det var jo lidt af et sats, men altså, det skal man jo gøre en gang med. Ja. Nu, hvad er det sådan rent konkret, hvad er det, han laver her? Fordi, altså, jeg mener, i en normal vaskemaskine, altså, så bliver der jo bare sparet noget på. Og sådan noget. Hvad er forskellen sådan rent kemisk, han altså? Jamen altså forskellen er jo, at bilen kommer ind igennem den her skumbue, ja, der står hen ved porten, ikke? Ja. Når den kommer igennem den skumbue, så kører de frem her, og så sidder der noget sæbe og bliver opløst alt skidt og snavs på din bil. Okay, men det er jo det, der normalt er inde i selve. Det sidder normalt på bilen, når den bliver kørt ind i vaskemaskinen, ikke? Ja. Når det her så er siddet et minuts tid, så bliver det spulet af. Okay. Derved får vi alt skidt og møg af, inden bilen kommer ind i maskinen. Og det er jo det, der er en kæmpe fordel her frem for andre steder, for det bliver ikke gjort andre steder. Nej. Det vil sige, at din bil den bliver ikke ridset her overhovedet. Okay. Der skal den er kommet af, inden den overhovedet kommer ind i maskinen. Ja. Men når han har gjort det, så kører han rundt, og så vasker han de steder, hvor vi ved, at den her maskine den ikke vasker. Ja. Så det vil sige, at den bliver vasket alle steder. Og det vil sige, og det er det, som vi selv skal gøre, når vi kører ned på lige en almindelig. Det skulle du have været ude og gøre nu. Ja. Okay, og det fælge og alting bliver vasket, ikke? Ja. Men I kender jo også lidt til det her med riserne og sådan noget, ikke også? Fordi at her på den anden side af vaskehallen, der ligger jo faktisk jeres egentlige firma, ikke? Ja, det er jo det, vi faktisk lever af. Ja. Og vi maler biler. Ja. Så vi har jo i den tid, vi har ligget og været malere, jo set jo, hvordan folks biler, de ligner jo strivet flæsk, jo flere gange de har været i vaskemaskinen. Og det var jo så en fordel, hvis man kunne undgå alle de her sådan riser. Men
Det kan kun undgås på en måde, det er, at man fjerner alt det grove skidt, før man kører ind i vaskemaskinen. Og det er det, vi gør her. Ja. Nu er I jo så relativt nye. Hvordan er det at komme med sådan et nyt produkt og komme ind på markedet? Hvordan er det? Er det svært? Jamen altså, nu er det jo stadig så nyt, så det er jo svært at sige, hvordan det er. Altså, indtil videre så er vi blevet temmelig godt modtaget og fået mange, mange gode reaktioner fra folk om, at der er mange, der har sagt, at det var på tide, der kom sådan noget her, og de er virkelig glade for den service, de har fået hernede. Og nu vinker han mig så frem her. Det betyder så, at... Det betyder så, at han er færdig med forvasken, og så kommer den egentlige maskinvask herinde. Og der skal man huske at sætte bilen i frigear. Når han er færdig med, og sådan, sætter man den i frigear og lader være med at træde på bremserne. Det. Og så gør man faktisk ikke andet end at sidde og nyde turen. Okay. Og det, der så først sker her, det er, at der bliver kørt en kulørt skum på. Og det er den dufter for det første rigtig godt. Og den får lov til at sidde en lille stund her, inden den faktisk ryger ind i børsterne. Så det er den smule støv, som vi kalder, som sidder tilbage på bilen, den bliver så opløst af det her sådan skum, vi har her. Som vi nu har valgt at få i tre forskellige kulørte udgaver, så folk de kan sådan set se forskel på, hvad det er, ens er, der sker. Ja, og det jo understreger også den der carwash-stemning. Ja, lige præcis. Der er amerikansk over det, ja. Lige præcis, ikke? Og ja, er der så nogen, gar, der kommer, så... Er der nogen, der kommer fra den oplevelse, han er sagt, det er at sidde her og se på børsterne og de her farver og noget, tror jeg? Ja, i hvert fald alle børnene gør. Ja. De er helt vilde med det. Ellers har I nogen decideret målgruppe, altså, som I ligesom henvender jer til? Jamen altså målgruppe, der er ikke nogen bestemt målgruppe. Der har været utrolig mange ældre mennesker hernede. Hvad vi ikke helt havde forventet, men altså det mener vi jo så, fordi vi yder den service, vi gør. At de ældre mennesker ikke behøver at være bange for maskinen, fordi der er personal om dem hele tiden. Så vi har faktisk fået et bredt kundekreds allerede. Og det vil sige, at det der tiltrækker folk, det er, at de, hvis de er gangbesværet eller et eller andet, så kan de simpelthen lade være skide ud af bilen. Ja, men også at de lidt ældre kan være trygge hernede, ikke? Og der sker ikke noget. Vi laver alting for dem, og der er hele tiden nogen, de kan spørge om noget, hvis der er, de har noget at spørge om. Har man ikke lyst til at sidde inde i bilen, der man kunne godt forestille sig, at der var nogen, der ikke synes det var særlig morsomt at være indlukket i sådan en tunnel. Så stiger man bare ud af den og beder også om at sørge for, at den bliver kørt igennem. Så der er faktisk sørget for dem hele vejen igennem. Jamen, er folk sådan lidt betænkelige ved det, at skulle sidde inde i bilen? Nej, ikke generelt. Men der er jo nogen, som ikke har lyst til det. Og de skal selvfølgelig heller ikke tvinges til sådan noget. Så de kan gå ved siden af selve vaskemaskinen hele vejen ned igennem, og så følge processen udefra. Og så se, hvad der er, der indtaget foregår med bilen hele vejen igennem. Hvordan tror I, at det her er noget, som vil brede sig andre steder i Danmark? Ja, det er vi ikke i tvivl om. Slet ikke. Det er kun et spørgsmål om, hvem der er de første. Og det har vi så valgt at være. Det er kun et spørgsmål om tid, så vil det her brede sig, for det er den her måde at vaske bil på, det har olieselskaberne valgt ikke at gøre. Og det kræver for meget personale, og så vi tror på, at det bliver som det er i udlandet. Det er den private, der vil investere i det her fremover. Det tror vi på. Ved jeg så ikke, hvordan det er, hvor det kommer fra, altså USA? Der kunne man godt forestille sig, at der er nogle andre ting med milkshake-barer og sådan noget. Tror I også, det er sådan noget, der... Ja, det kunne da godt være. Det kan godt være, at vi får plads til en milkshake-maskine. Ja. Men det må vi jo se. Hvis der er et behov for det, jamen så må vi jo løse det. Men er det ikke en lidt speciel oplevelse, det her også det med at sidde inde i bilen? Jo, det er sådan lidt ubehageligt, synes jeg, på en eller anden måde. Ja. Altså, jeg bryder mig ikke om det. Nej. Men altså, det skulle lige prøves af. Du skulle lige prøve det, simpelthen. Jeg kan bedre lide, at man stiller bilen, og så det selv ordner sig, ikke? Men det er jo fint nok, altså. Jeg synes, det er genialt, ikke? Altså, sidder bare derinde, og så sker det helt automatisk.